første, jeg startede, det var Egypten. Jeg er informeret omkring, hvordan det arabiske forår startede og blev undervist i det, og derfra kender jeg ligesom den rent revolutionære proces, der har ligget i Mellemøsten i lang tid. Nej. Ja. Så jeg kender ikke rigtig til det. Men på flere ting koster det noget, og koster det unge menneskers liv, og koster det kroner og øre, og det kommer an på sådan nogle ting, synes jeg. Altså det er forskelligt. Ja. Jeg ved det ikke rigtigt, hvad jeg skal mene om det. Ja, det synes jeg. Det er vigtigt, at vi hjælper os lidt på demokrati. Vi skal have demokrati. Jeg synes ikke, vi skal hjælpe dem styrke. Jeg tror ikke, det hjælper at sende militæret med sig. Jeg tror, vi skal prøve at påvirke dem på en eller anden måde, så de kan forstå. Ikke så de kan forstå, så de lærer, at demokrati er formentlig den bedste vej til en god fremtid. Gå ned og hjælpe alle de folk, og ligesom få stoppet. Det er nok svært at gøre sådan alene. Jeg tror, det er sådan, alle folk skulle gå sammen om det. Jeg synes ikke, at Danmark skal gå ind i Syrien, da det er en intrige og en konflikt, som jeg ser Danmark i sig selv i et unipolært samarbejde har svært ved at gøre noget ved. Hvis man kan få FN-mandater for det, synes jeg absolut, det er en mulighed. Men jeg synes ikke, man skal gå ind og anvende hård magt. Derimod synes jeg, man skal gå ind og bruge blød magt og prøve at se, om man kan påvirke de forskellige magtgrupper, der ligesom er repræsenteret i Syrien. Og gå ind og påvirke dem til en blødere form for demokrati og levefærd. Nej, det synes jeg ikke. Jeg synes ikke, at vi skal blande os i flere internationale kampe. Ja. Jeg tænker også meget på soldaterne, der bliver sendt afsted, ikke?